Hyggefis elsker jordbær, og nu kan du få en butifuld skoletaske, penalhus, bæltetaske eller endda et tabletcover med det helt nye design. Find det og meget andet på bedunner.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Big City Tycoon. Spillet, hvor vi skal bygge vores helt egen by. Og jeg ved ikke helt, har jeg købt den her by? Fordi der bor der også en der, og ham har jeg da i hvert fald ikke købt. Med mindre, hallo Issa? Kan du måske fortælle mig, hvad du koster? Fordi jeg har ret meget fået at vide, at det her det er min by. Jeg skal bygge en by. Og vi skal altså starte lige her. Jeg ved altså ikke, om jeg kan få lov til at købe ham. Måske det er en anden by, jeg skal bygge. Men jeg skal i hvert fald bygge et starterhus her. Så starter vi simpelt, ikke? Vi starter med et lille hus. Men vi har desværre ikke råd til at bygge det. Det er sådan lidt et problem. Så derfor, så starter vi altså her med at sælge limonade. Og citronerne, dem har vi fået gratis. Jeg ved ikke hvorfra, men dem har vi fået gratis. Men vi kan få flere citroner, hvis vi har råd, men det kommer lige om lidt. Altså limonaden, ikke? Den sælger sig selv. By the way, kan I lide mit ansigt? Jeg synes, det er helt vildt svært at finde flotte ansigter i Roblox. Men jeg synes faktisk, det her, det gør det meget godt, selvom det ser en lille smule urealistisk ud, så synes jeg, det er lidt mærkeligt, at det ene øje er lukket. Jeg vil virkelig ønske, at begge øjne var åbne, og så er der ikke var nogen sommerfugl måske, fordi det går ikke så godt sammen med flagermusene. Men ellers, så synes jeg bare, det er et vildt flot ansigt. Åh, jeg har råd til at købe den her nu. Sådan. Flere limonade. Og den næste, den koster 350. Hvis vi joiner gruppen, så får vi 10.000 penge gratis. Ved I hvad? Det skal jeg helt sikkert lige gøre. Sådan der. Jeg skulle da bare lige ind i et nyt spil. Og hold da op. Så har vi bare fået besøg her. Men nu har jeg altså fået de 10.000 penge, fordi jeg har meldt mig ind i gruppen. Det var mega smart. Så kan vi købe masser af limonadedropper. Og vi kan også købe økologiske citroner. Det er faktisk ret godt. Og hvis det var, så kunne vi også godt købe diamantcitroner for Robux. Men jeg synes, det lyder som noget, der gør ondt i tænderne, så lad os lade være med det. Og så skal vi bare udvide huset i stedet for. Men jeg troede, vi havde penge. Hvorfor lagger det? Det lagger lige pludselig helt sindssygt. Nå ja, vi kan vel også bare lave vores egen private server, så det ikke lagger. Se, det fungerer meget bedre med sådan en privat server, ikke? Jeg har gjort sådan, så mine venner kan join, altså dem, der er kanalmedlem, som jeg er venner med i Roblox. Og jeg ved ikke, om hvis alle pladserne bliver fuldt, om det så lagger igen, men det håber jeg da ikke. Jeg synes bare, det var lidt sørgeligt, hvis vi skulle være helt alene. Hallo, Issa. Sådan, der er masser af ledig plads på serveren. Vi skal have noget tapet her. Nej, det var flottere før. Eller det ved jeg ikke, jeg kan meget godt lide, når det er sådan lidt simpelt. Men er det her så her, hvor jeg bor? Ups. Kom jeg simpelthen lige til at bygge en væg oven i dig? Det er da lidt ked af. Det er da ikke sådan, man behandler sine gæster. Nej, men ja, jeg er undskyld. Beklager. Jeg kan desværre ikke skubbe dig. Jeg vil meget gerne. Men vi skal lige have tag på det her hus. Altså, det er da også en meget fin vægdekoration. Altså, alle vægdekorationer, så er du da flot. Det vil jeg da sige. Kan du ikke også sætte dig ind i væggen? Så har vi Halloween-pynt også. Snullermusen, hvis du lige kommer herover, så kan jeg måske få dig til at sidde fast i en seng eller sådan noget. Vi laver bare noget sengeværk herinde. Så, ja, hvis du lige stiller dig herover. Der. Ej, det var ikke der, hvor der lige kom noget dekoration. Åh, kan du ikke komme lidt længere? Ej, hun resatte det. Det var meningen, hun skulle være lidt længere oppe på væggen. Det var sådan lidt pænere, ikke? Skal vi se, om hun sidder fast i noget herinde? Ej, det gør hun ikke. Man skal passe på, hvor man går. Lige pludselig, så er der en væg. Eller noget andet. Ej, hvor er her hyggeligt herinde. Og vi kan få badeværelse herude. Okay, det er måske ikke det mest luksuriøse, jeg nogensinde har haft. Ej, vil du lade være med at gå på toilettet, når vi er herude? Jeg skal ud. Ad, klamt. Luk døren efter jer. Jeg kan ikke lukke døren. Ad. Og så er der simpelthen køkken her. Der skal vi have en ovn. Vi skal have... Wow. Ej, har I glemt at slukke for vandet? Sluk da lige for vandet, mand. Men kan da ikke bare lade det være tændt? Det er mega dyrt. Er I klar over, at vand det er altså ikke en uendelig kilde? Lige pludselig, så løber vi tør. Så man skal altid huske at spare på vandet. Nå, lad os få et køleskab. Ja, hvem gav jeg lov til at gå i køleskabet? Skal vi ikke lige vente, til jeg har serveret mad, eller hvad? Nå, jamen så serverer jeg bare overhovedet ikke mad. Jo, der ligger sådan et spyd her. Det er champignon og peberfrugt og tomat. Og ananas. Nej, der er ikke pizza. Nej, der er ikke pizza. Det var nemlig min til senere. Kan I komme ud af køleskabet? Man skal passe på, at man ikke bliver klemt i køleskabet. Nå, lad os få en dør. Jo, jeg håbede lige, at jeg kunne klemme dem i døren.
Så skal vi have en lille terrasse her. Ej, hvor hyggeligt. Og en lille malerstation her. Så kan jeg male mit hus. Okay. Jeg vil gerne... Hvad? Stop. Jeg vil gerne male mit hus. Nej. Hallo. Jeg vil Hvorfor går den væk hele tiden? Jeg vil gerne have den der farve. Nu fik jeg slet ikke tid til at vælge. Men det var den der farve, jeg gerne ville have, tror jeg. Jeg synes, den er rigtig flot. Hold da op, der bliver lavet limonade herude. Vi skal have nogle planter. De er smukke. Ej. Det er min yndlingshave. Og hvad med herover? Der skal vi have en garage, og det er så fordi, jeg skal have den vildeste bil. Vildeste! Hvad skal vi have herinde? Rod. Jeg elsker bare, når man bruger penge på rod. Det er bare det bedste. Ikke smadre mig. Vi skal have noget lys derinde. Ej, hvor er det hyggeligt. Men hvor er bilen? Hallo? Jeg har ikke mulighed for at købe en bil. Nå, så kan vi købe noget træhegn. Det kan da være, at det er derfor, at vi ikke har nogen bil lige nu. Og en lille sandkasse i tilfælde af, at vi har børn. Og et gyngesativ. Yes! Yes! Man kan gynge. Sådan, sådan. Det er jo lækkert, det her. Men det er også lidt kedeligt. Jeg vil gerne videre nu. Hvad er der herovre? Så jeg har lavet mit starterhus færdig, og nu skal jeg i gang med at lave en pizzabutik, eller hvad? Jeg skal lige være stensikker på, at jeg er færdig. Jeg tror, jeg er færdig. Det er mit hus. Måske så kan I godt få lov til at flytte ind, men jeg skal lige se, om jeg selv får et andet og sejere hus. Herover der kan man købe penge. Det tror jeg ikke, vi skal. I hvert fald ikke lige nu. Måske vi får brug for det senere. Men ikke umiddelbart. Men jeg tror her, der er vi sådan lige udkanten af byen. Det er sådan en boligområde. Men pizzabutikken, den er nok inde i midtbyen, så lad os teleportere derhen til. Wow, der er allerede en tankstation, et motel, en politistation og alt muligt andet. Og hvad, jeg har også et bjerg. Det er ret cool. Men alle sådan nogle byggerier her inde i byen, de fører jo en masse arbejdsmuligheder med sig. Og derfor så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, hvad kunne du godt tænke dig at være, når du bliver stor? Ikke sådan, at du er nødt til at tage et valg, men hvis du sådan skulle vælge lige nu og her, og du bare kunne tænke, jeg kan gøre lige præcis det, jeg har lyst til, hvad skulle det så være? Det må du super gerne lige skrive som en kommentar. Og hvis du ikke ved det, så er det også helt okay. Så kan du måske bare skrive et eller andet, du godt kan lide at lave, og som du håber på, at du kan komme til at arbejde med. Fordi altså, jeg er selv personen, der aldrig nogensinde har vidst, hvad jeg har haft lyst til at lave. Jeg har selvfølgelig haft mange idéer, men der har altid været et eller andet, hvor jeg har tænkt, det er måske ikke verdens bedste dag i dag. Men altså, hvis man ikke skal tænke på ulemperne, så kan man altså få lov til at drømme om lige præcis det, man har lyst til. Lad os købe nogle væg til den her pizzabutik. Så skal vi have en væg her, og en væg her. Jeg synes godt nok, det er utroligt, at man skal betale for alle væggene. Lige her, ikke? Der kan vi altså få sådan en checkout counter, og så har vi allerede nogen, der arbejder der. Ham der, ikke? Det er James, og hans største drøm, det var simpelthen at arbejde i en pizzabutik. Står og kigger på pizzaer dagen lang, det er lige ham. Han elsker det. Vi skal have flere borde, tror jeg. Og så skal vi selvfølgelig også have pizzaovnen. Og vi skal have endnu en pizzaovn. Fordi så kan vi nemlig tjene rigtig mange penge. Og vi skal selvfølgelig også have et sted, hvor gæsterne de kan sidde. Jeg kunne godt tænke mig meget snart at få noget lys herinde. Men vi skal selvfølgelig også have loft på. Vi skal have billeder. Vi skal have... Wow! Sådan en der. Så skal vi have en anden etage. Ej, hvad laver du? Er det fordi, du skal ind og have benzin på? Jeg kan ikke hjælpe dig, jeg har ikke bil. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg håber simpelthen ikke, hun kører min butik. Hallo! Det må man ikke, det... Dup! Hallo! Jeg har lige købt den her butik. Du kan ikke bare køre den ned. Nå, det er fordi, vi ikke havde nogen parkeringspladser måske. Hallo, vi har parkeringspladser nu. Jeg ser sådan der... Ej, altså man skal holde inden for stregerne, venner. Det går simpelthen ikke i sådan nogle ulydige borgere. Jeg ser sådan der, tager den. Så placerede jeg da bare lige min udendørsservering oven i din bil. Og lige her, der skal vi have nogle hække. Sådan. Det er faktisk beskyttelse til pizzeriaet. Og så skal vi have en dør, sådan, så de ikke bare kan køre derind. Og vi skal have et skilt, sådan, så man kan se, at her, der kan man køre pizza. Og så kan vi få vores indendørsbelysning. Guldtæppe, hvor lækkert. Og her, der skal man altså også kunne sidde. Og så skal der være nogle stole herovre. Nej, der stod stærs, ikke tjæres. Der skulle der være nogle trapper, som man kan komme ovenpå. Det er altså ikke, fordi jeg ikke kan læse. Nogle gange gider jeg bare ikke. Sådan, så er der vinduer i. Vi skal også kunne sidde her. Så skal vi have menukort. Aha. Masser af lys i køkkenet. Pizza, tak. Ja, værsgo, der ligger der. Du tager bare. De kommer også bare her. Jeg ved ikke, om man kan købe noget.
Ikke nu måske, eller måske er det bare mig, der ikke kan. Ej, se, vi har fået en gæst. Det er Kasper Tishov. Hej Kasper Tishov. Velkommen til. Jeg håber, du har haft en god ferie på Tropical Resort Tycoon, min ø. Det var den hed Hotel Bambus. Det var jeg ret sikker på. Vi får altid besøg af Kasper Tishov. Han er vores mest trofaste kunde nogensinde. Man skal også kunne sidde her. Ej, har I fået pizza? Det var så let. Det var så let. Og herop, der skal vi da til hvert fald også have vægge. Ej, vent, jeg har ikke flere penge. Har jeg kommet til at bruge alle mine penge på pizzeriet? Ej, hvad skete der? Ej, det er jo ikke så godt. Så kunne det måske godt være, at vi lige kom til at købe dobbelt penge. Det gjorde vi måske. Men vi har ikke set det. Vi lagde ikke mærke til det. Jeg ved ikke helt, om vi skal gøre pizzeriet færdigt, fordi... Hvad nu, hvis der ikke er flere ting, man kan tjene penge på ovenpå? Så er det måske bedre at tage hen til vores studio apartment, og så lige få en dropper derhen eller et eller andet, sådan så vi kan tjene nogle penge her. Kan man overhovedet det? Vi køber lige en lejlighed til 5.000. Wow! Ja! Yeah. Så kan vi gå ind i elevator. Hvad? Men der er altså også bare mega dyrt heroppe. Vi skal have noget gulv her for 4.000. Det var sådan basically alle pengene. Så skal vi da vente lidt tid, før vi kan få lov til at købe den her, men ved I hvad? Frygt ej, fordi jeg har nemlig den magt, der hedder tid. Lige pludselig, når vi har ventet, så har vi altså tjent flere penge, ikke? Lad os købe væk. Ej, hvor er alle de droppers, jeg håbede på, der kom noget som noget af det første? Jeg tror, jeg vil gå en tur i byen, ikke? Og så ser vi, om vi kan finde flere droppers. Det føles altså lidt som om, at tingene i den lejlighed, de er så dyre, at det er meningen, vi skal gå tilbage og lave pizzahuset færdigt. Eller ikke pizzahuset, men vores pizzabutik, ikke også? Der må være flere droppers ovenpå, og i hvert fald, hvis vi skal købe et eller andet, hvor der ikke kommer droppers, så er det da bedre, at det er billigt, ikke? Og det her, det er lidt mere billigt end lejlighederne. Men stadig, kan vi ikke få lov til at lave sådan en pakkeløsning, hvor vi bare køber alle væggene på en gang? Mængderabat, måske. Der er overhovedet ikke noget mængderabat, det bliver dyre for hver gang. Åh, man kan også lave pizza ovenpå. Det var godt, jeg lige valgte at gå herop, og der er simpelthen endnu en, som vi lige snart har råd til. Det er ham, der laver pizzaen. Der er to, der laver pizzaen. Sådan der, så får vi altså også bare hurtigere penge, ikke? Vi kan godt lige købe de her dekorative ting. Det er der lige råd til. Men vi skal købe en fryser, før vi kan få lov til at lave tag på huset. Hvordan giver det mening? Jo, vi skal selvfølgelig have en fryser, fordi ellers så har vi jo ikke noget pizza på lager, så bliver det for gammelt. Ej, ryger det bare direkte ned i kasser? Hvad? Så er der bare lagerpizza. Vent. Pizzasauce. For 10.000 penge? I hvilken verden giver det mening, at det koster 10.000 at få sovs på pizzaerne? Er det gourmetsovs? Er det lavet af trøfler eller sådan et eller andet? Eller tomater, der er gryddronning Margrethes baghave? Puha, det er en meget dyr pizzasovs, den der. Men ved I hvad? Lige om lidt, ikke? Så har vi råd til den. Sådan der. Bum. Ej. Så er der eddermame også bare toppings for 17.500. Men ved I hvad? Der går lige et øjeblik. Jeg skal bare lige stå og kigge ud af vinduet lidt, og så er den der. Jeg ser lige, hvordan tiden går, når man bare står og kigger ud af vinduet. Lige pludselig, så er den der. Så er der pizza toppings. Nej, alle slags og alt muligt. Hvor er vi bare heldige og totalt privilegerede. Hvad er det der? Det ser godt nok klamt ud. Hur! Jeg skal ud herfra. Så skal vi have et loft på. Eller tag. Tag. Og lys. Og så er vi færdige, eller hvad? Nej, vi er overhovedet ikke færdige. Men jeg tror, vi er færdige på den her etage. Der er et tagskilt herude. Var det det, vi manglede? Are we completed? Ja. Så er vi færdige med vores pizzabutik. Men vi skal faktisk også finde ud af, hvad byen skal hedde, ikke? Hele den her store by, der står godt nok Bloxywood, men det er det ikke, for det er min by. Hvad skal byen hedde? Skriv lige som kommentar. Og så tror jeg da til hvert fald lige vil smutte over til den der apartment. Jeg tror, vi holder lidt igen med den der suburban house, for den er sikkert meget dyrere. Vi skal have lavet en lejlighed. Det kan vi sige, det der alle gæsterne flytter ind. Jeg ved ikke, hvor de befinder sig i min by lige nu. Men i hvert fald ikke her. Her kan man sidde, fordi der skal være køkken. Ja, de ved det. Sådan. Og køleskab. Og en ovn. Men altså, kan man ikke tjene nogen penge i det her hus? Vi skal have spisebord. Ej, hvor er det hyggeligt. Og mega god udsigt ud over hele byen. Der. En money dropper. Skal vi bare lige have to pengeskab? Fordi det har man bare lige. Det køber man bare lige til sin lejlighed, ikke? Pengeskab, hvor der bare lige vælter penge ned. Det har alle da. Har du ikke det? Hvis du ikke har det, så er du da bare mega fattig. Så ikke en taber, du er.
Ej, der er ikke nogen, der har faldende penge og pengeskab. Det er der altså ikke. Fysiske penge, hvad er det overhovedet? Der er ikke nogen, der har pengesedler mere. Nå, vi skal have backlash herinde, og så skal vi have noget toilet og noget dekoration og noget lys. Det er et fint nok toilet. Jeg kan godt lide lamperne. De tilføjer noget hyggeligt. Og så kan man gå i... Stop! Man kan gå i bad. Jeg hader simpelthen, når lågen åbner den forkerte vej. Det er da irriterende. Den skal da åbne ind mod væggen. Så skulle der godt nok ikke lige hænge et håndklæde der. Oh, og herinde, der skal vi have soveværelse. Med lys og dekorationer, og hvor er det bare hyggeligt. Jeg kan godt lide det her billede. Det ligner den bedste strand, jeg nogensinde har været på. Vi skal selvfølgelig også lige have nogle døre ind til, og så skal vi have noget stue her. Kan vi lige lukke døren? Nej, det kunne vi ikke. Fjernsyn. Sådan, kan vi tænde det? Nej, vi skulle ikke have lov til at se fjernsyn. Vi kan bare sidde her og kigge. Fair nok. Vi skal have mere lys, og så var det simpelthen også den lejlighed. Men nu tjener vi jo endnu flere penge, og endnu hurtigere penge, og så er vi jo klar til at tage videre til Suburban House. Det er et hus i forstaderne. Det er sådan lidt uden for byen, men det er pænt dyrt, altså. Jeg har lige råd til et fundament, en meget lille fundament, og så har jeg også lige råd til en trædør. Ej, der er okay, der stod ikke door, der stod floor. Kan jeg vide, hvad der er galt med mine øjne? Altså, gider jeg bare ikke? Jeg forstår det ikke. Vi skal have vægge, men det var selvfølgelig kun den ene slags væg, så vi løber nok tør for penge til væg på et tidspunkt, lige nu faktisk. Sådan der, så har vi råd. Jeg kunne godt tænke mig at have væggene først. Jeg synes, det er vigtigt med de væg der. Kom nu, sådan. Der skal være en garage her. Det virker lidt dyrt. Money dropper. For det har man da også bare. Den skal vi helt sikkert have først, fordi så tjener vi hurtigere penge til de andre ting. Sådan. Ej, vi kan få en mere. Jeg vil altså gerne vide, hvor man kan købe sådan en der. Kan man gå i IKEA eller sådan et eller andet? Jeg vil gerne have den. Altså, fair nok. Måske hvis det er IKEA, det behøver ikke være den bedste kvalitet. Det kan godt bare være sådan en 10'er af gangen eller et eller andet. Det er fint nok. Bare den kan få lov til at stå og passe sig selv. Vi kan købe den her nu. Så er det måske en 20'er af gangen. What? Hvis vi har 20.000, ikke? Så kan vi også få lov til at kaste med guldbarer. Og det er jo også for vildt, ikke? Vi skal stensikkert lige vente til, vi har råd til det. Så skal I hul i den sofa, der står herovre. Den behøver vi slet ikke. Vi skal bare have masser af guldbarer. Nu har vi masser af penge, og vi har også fået besøg i vores nye hus. Men det var altså ikke her, I måtte bo, fordi det er altså mit hus, det her. Fordi nu er det jo her, der er guldbarer. Det andet hus, der kunne I godt få lov til at bo. Men nej. Nej, hvad må parkere sin bil i mit hus? Det må I ikke. Gå ud. Ej, det er også fordi, jeg ikke har fået lavet en garage endnu. Sådan der. Åh nej. Jeg har gjort noget dumt, har jeg ikke? Jeg har rimelig meget gjort noget dumt. Nu kan de jo ikke komme ud. Jeg troede bare, der ville blive lavet gulv herude. Åh nej. Jeg kan heller ikke komme ind og... Jeg vil have den der. Ej, nej. Kør bilen væk, tak. Jeg skal lige bruge en plet, der ligger under bilen. Væk. Jamen, så køber vi den her. Ja. Der fik vi simpelthen flot tapet på. Jeg vil gerne lige have, at du går med den der. Jeg skal have noget nedenunder. Nå, men så køber vi bare et ildsted. Og så køber vi bare et sted, vi kan sidde. Nej, det skulle jeg ikke have gjort. Så sætter de sig aldrig ind i bilen i hvert fald. Nå, jamen så lad os bare lige få fyldt resten af huset ud. Hallo! Jeg er nødt til at skrive til dem, hvis ikke de flytter bilen. Jeg behøvede ikke engang at skrive det. Sådan. Så køber vi lige væggen. Ja, det er lidt uheldigt, hvis han lige fik fanget en bil inde i vores hus, ikke? De skulle slet ikke være kørt derind til at starte med. Der skal være køkken her. Ui! Mor på åben gade. Eller mor i hus. Åben hus. Vi er nødt til at lukke det. En dropper. Det skal vi da stensikkert have. Ej, det bliver mega flot, det her køkken. Prøv lige at se. Og der kommer bare mad ud. Det er det bedste hus. Man behøver ikke engang lave mad selv. Det kommer bare. Jeg troede lige, jeg blev kørt ned. Det var ikke det, der skete. Ej, det her, det er helt sikkert mit hus. Jeg elsker det. Der skal vi lige have vores flotte badeværelsesdekorationer. Ej, okay, måske ikke det pæneste badeværelse. Nej, sluk vandet. Og lad være med at gå på... Oh my god. Sluk vandet. Du tænder det ikke igen. Jeg skal altså ikke derud. Der er en bil, der er meget sulten og vil meget gerne spise mig. Jeg kan ikke komme ud. Hallo. Vi laver en ny etage. Der kan bilen forhåbentlig ikke komme op. Der skal vi have væk herop. Eller måske... Jo, bilen kunne godt komme herop. Eller var det en anden bil? Jeg kører bilen ud over kanten. Jeg laver ikke væk herop, før bilen er ude. Ud med bilen.
Måske synes hun, det er sjovt at køre den ud over, hvis jeg står ovenpå, fordi så bliver jeg jo også kørt ud over. Er I klar? Ja, ja, stensikker. Go, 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 go! Sådan. Vi laver væk nu. Vi laver væk nu. Så nej. Nej. Ew. Hun snød mig. Au! Ej, det er meget farligt, det her. Puha. Ej, det er et hyggeligt soveværelse, det her. Det kan jeg vildt godt lide. Det er min seng, den der. Oh my god, det er farligt. Vi skal lige have nogle væg der. Og så er der et skab. Jeg har simpelthen walk-in-closet i det her hus. Det er da bare så lækkert. Vi skal have sted, man kan sidde her. Og jeg ved ikke, hvad vi skal have der. Sådan. Jeg ved ikke, hvad vi har købt. Var det planten? Vi er lige nødt til at have noget lys heroppe. Nå, det var loftet, vi købte, selvfølgelig. Det var derfor, jeg lige pludselig ikke kunne se noget. Og derfor, jeg lige pludselig skal købe lamper alle steder. Og jeg har ikke råd. Ups, sådan. Der er jo masser af hus endnu. Men jeg har mulighed for at gå hen og starte på det næste allerede. Det tror jeg ikke, jeg skal. Det tror jeg simpelthen ikke, jeg skal. Herinde, der er åbenbart også et soveværelse. Åh, en dronningeseng. Ej, det var en lidt fesen dronningeseng, var det ikke det? Skal vi have noget lys? Ej, det er lidt hyggeligt herinde. Bare en lille smål. Og så er der computerbord og vægge. Og så skal jeg vide, hvad vi har herinde. Det kunne være, det var sådan et privat badeværelse eller et eller andet. Lad os have væggene her. Og så gulv. Åh, ja, det er privat badeværelse. Det skal vi have. Men alle tingene koster mega meget. Man plejer bare at kunne købe badeværelsesmøbler på en gang. Men her, der skal vi betale for dem enkeltvis. Og det ved jeg ikke helt, om jeg er helt tilfreds med. Nå, toiletter. Men hvorfor er der to toiletter? Der er no way, der er nogen, der går på toilettet på samme tid. Og det her, det er måske sådan et bidet. Sådan, så man bliver skyllet i numsen. Det skal jeg absolut ikke have noget af. Det havde vi ikke behøvet. Det er altså bare overhovedet ikke lige mig. Nej, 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 det skal vi ikke. Det skal vi ikke. Ej, man kan gå i bad, hvor hyggeligt. Ej, det er bare dejligt. Men vi skal spare på vandet. Og så kan vi lige købe noget lys herude. Okay, det er faktisk blevet et ret flot badeværelse. Det synes jeg. Lad os købe et computerbord også. What? Vi skal have en gaming-PC. Hallo? Jeg skal prøve min computer først. Kan du være venlig at gå din vej? Nå. Det fik jeg ikke lov til. Oj, det ligner mit, fordi jeg har nemlig også glas i min computer, så man kan se, hvad der foregår indeni. Start video channel. Jeg kan blive YouTuber, og så kan jeg tjene penge på det. Det koster bare lidt at starte sådan en kanal der. Det koster penge. Masser af dem. 27.500. Men det er jeg nødt til at gøre for at overleve, fordi ellers så har jeg ikke råd til at bygge en hel by jo. Og så har jeg råd... Så lige starter kanalen, og så har jeg bare fået sådan en playbutton. Den er godt nok rød, og der kommer flere af dem. De kommer simpelthen. Og ved I hvad? Hvis jeg har 42.000, ikke, så kan jeg begynde at livestreame. Og det kan man jo tjene endnu flere penge på. Jamen så lad os da lige sidde her og game, indtil vi har råd. Nu har vi altså masser af råd til at begynde at livestreame. Lad os gøre det. Sådan. Endnu en playbutton. Sådan. Det er simpelthen vores helt egen YouTube-fabrik, det her. Men vi skal også have noget lys herinde. Det er vi altså nødt til. Der er helt mørkt. Og så skal vi have noget hegn herude. En lille balkon eller sådan noget. Ej, det er bare så hyggeligt. Hvorfor er der ikke lys? Jo, det er der også. Man skal bare gå hen. Du havde slukket lyset. Det må man ikke. Det må man simpelthen ikke. Ej, det er jo faktisk tageligt at sige, at man ikke må slukke for lyset. Man skal selvfølgelig også spare på lyset. Hvis ikke man bruger det, så skal det slukkes. Men det har jeg tjenere til. Det er snullermusen. Du er lyseslukkeren i huset. Jeg kan betale dig i morgenmad og kyllinglår. Fordi dem gider jeg ikke selv have. Vi skal have en dør her. Og vi skal også have en fordør, fordi ellers ikke, så kommer der indbrudstyve. Det gider vi ikke. Skal ikke have dem. Der var ikke nogen, der inviterede de indbrudstyve. Åh, hvad er det her? Ej, hvor er det hyggeligt. Det koster vildt meget, det her. Men det er også en flot have, vi har fået, og vi skal have flot lys til. Ja, yeah. Og så skal vi simpelthen også have noget fortov her. Og et garagetag. Kan vi snart få en bil? Fordi jeg føler bare aldrig nogensinde, der kommer en bil, selvom vi har masser af garager hele tiden. Garagedør, Men jeg ved faktisk godt, man kan klikke herovre, ikke? Og så kan man købe sin egen bil. Jeg synes måske bare ikke lige, det var det, jeg ville. Fordi, prøv at tænke på sådan en sej bil. Den koster 350.000. Vi kan jo også bare købe en politibil. Ej, det må vi lige overveje. Der er måske andre ting, vi skal købe først, ikke? Fordi vi har jo stadig interesse ude på den anden side, der skal laves. Åh ja, det er sådan, så vi kan male huset. Kan vi få lov til at male det? Jeg skal male den der farve. Yes! Jeg ved ikke, om det var den rigtige farve, jeg valgte. Var det den der, jeg ville have? Jeg vil hellere have den der.
Ej, den skal selvfølgelig ikke være samme farve som det andet hus. Vi laver den orange. Eller den der orange. Eller grøn. Ej, det er grimt. Pink. Ja, det skal det være. Ej, hvis det her det er mit hus, så skal det jo være den farve, jeg bedst kan lide. Og det er jo den der. Eller den der, faktisk. Ja, det skal vi sige. Og så skal vi have dekorationer, og så skal vi da til hvert fald have en pool. Jeg ved ikke helt, om jeg vil kalde det for en pool. Det er måske mere sådan et stort badebassin. Nå, men vi skal i hvert fald have hegn, fordi hvis vi får en hund, så skal den ikke kunne løbe væk. Vi skal have træer, og så skal vi købe slået græs. Sådan. Nu har vi lige købt vores græs slået. Åh, vi skal have et æbletræ. Ja. Yeah. Så tjener vi penge på det, og så kan vi købe diamantæbler, men det behøver vi ikke. Vi skal have nogle dekorationer. Det er altså noget haveværk, og så noget, hvor man kan kaste med sådan nogle sandsække. Og et skur. Og skurdekorationer. Mhm. Men hvem er parkeret her? Ej, det er altså heller ikke mig. Vi skal have en stenstige her. Sådan, så har vi gennemført området. Hvor fedt. Så synes jeg altså også, vi skal købe en bil. Og den dyreste bil, jeg har råd til lige nu, det er faktisk en politibil. Så det synes jeg, vi skal gøre. Så kan det være, at de andre det begynder at opføre sig lidt ordentligt, ikke? Og min politibil, den skal være herinde, ikke? Spawn. Så der er han der. Politiduna bor her. Prøv lige at se det flotte hus, jeg har fået bygget. Det er simpelthen så smukt. Men det var altså Big City Tycoon. Super fedt at lave sin egen by. Jeg synes, det er et flot spil. Hvis du godt kunne tænke dig at se mere, så husk da lige at smide videoen et like. Og skriv det gerne til mig som kommentar. Det kunne være mega nice. Og ellers så må du da bare have en helt fantastisk dag. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej! You can do that.